Sådan der. 3, 2, 1. Bang! Perfekt. Så sender den her ud på Facebook. Yeah! Hej alle sammen ude i æteren. Og velkommen til afsnit 4 af Snak fra en hat. Vores nye live comedy talk show. Og i dag er jeg i rigtig godt selskab. Jeg sidder blandt andet med Per Sodemann op til venstre her. Og nede under mig, der sidder Tjette Vejrup. Og til sidst nede i hjørnet, der kan jeg ikke finde noget at pege hen. Det er dernede. Der sidder Michael Tjødt. Ja, som er meget bedre til at pege på skærmen, ja. Åh, det er meget sødt. Velkommen til jer tre. Tak. Jeg prøver stadigvæk at dele det, vil jeg lige sige. Det er derfor, jeg er opmærksom. Jeg prøver lige at... Ja. Jeg prøver at finde ud af, hvordan jeg forbinder min Instagram til min Facebook-side. Hvordan gør jeg det? Det skal måske lige sige derude, at vi sad lige her før og tænkte, nærmest noget små 10 minutter, det er jo rigeligt, til lige at gå ind og trykke på et par knapper på Facebook, og lige dele, at vi faktisk sidder her og er live. Det er det inde i indstillinger til. Ja. Og så er der et kontrolcenter nede i et eller andet sted, de har lavet det om med den nye opdatering. Det er sygt irriterende nu. Nu tror jeg, jeg har gjort det. Altså, jeg har ikke gjort noget. Jeg har givet op. Så det her starter alle Zoom-møder, hvor de skal snakke om noget vigtigt, jo. Ja. Det er smukt. Nå, men Per, hvis du alligevel har givet op, så kan vi lige starte med at høre dig. Hvad er du for en komiker? Hvorfor noget stand-up kan man se, når du går på scenen? Apropos at give op din karriere her, hvordan... altså, hvordan min stil er, eller hvad tænker du på? Hvordan jeg... Jamen, altså nu er jeg jo sådan, nu har jeg været i gang i 5,5 år, så jeg er jo stadig, det kan jo nå at udvikle sig, men altså, jeg synes stadig ikke, jeg helt ved det, men altså, jeg kan sige så meget, at jeg laver ikke rigtig sådan politisk satire. Det synes jeg bare ikke er sjovt, altså det synes jeg ikke. Det er ikke rejt. Jeg synes, folk, der laver det, er nederen. Ja. Træls er placeret under dig i videojets. Ja, lige præcis. Ja. Nej, men jeg laver anekdoter, hverdagsobservationer, meget tager udgangspunkt i mit eget liv og sådan noget. Det er nok det, der sådan. Ja. Så du er meget klassisk stand-up-komiker? Ja, det er nok. Måske, det tror jeg. Jeg ved det. Ja. Det var heldigvis også en sjov en af slagsen. Så klart ikke, man skal tage og følge med. Hvad med dig, Tjelle? Hvad får man? Jeg har præcis de samme tillægsord som Per. Jeg har bare lidt mere entusiasme. Som Per har. Du er hurtigere. Jeg er Per, men med livsglæde. Og Per, du går, noget jeg lagt, noget jeg elsker ved Per, er, du er meget sådan, du går sådan her og snakker, når du laver stand-up, og jeg er mere sådan, ha, ikke? Så det, altså det vil jeg sige, det er den helt store forskel på Per og mig. Ja. Og så bider jeg ikke negle. Som er en vigtig ting, når man står på en stand-up-scene. Det har jeg jo ikke gjort siden corona. Der er så mange ofre ved det corona der, altså. Jeg skal ikke dø af at bide negle. Men ellers, altså alt det der håndsprit, det er jo nærmest også ligesom god negle, er det ikke? Jo, det kan man sige. Og det er det, man smører på for at få folk til at holde op med at bide negle, ikke? Jo, jeg har, det har aldrig virket for mig. Det var som om det ikke var slemt nok. Altså, det var lidt længere end dip, ja. Ja, det er godt. Ja. Hvad med dig, Svend? Ja, det er sjovt, fordi jeg synes jo, jeg vil jo sige, jeg var en klassisk stand-up-komiker. Jeg ved godt, jeg har nogle temaer, som gør det sådan, skiller sig ud, men sådan, selve sådan joke-teknisk, så synes jeg jo i virkeligheden, både Chille og Per er lidt mere, bange for at bruge sådan noget som moderne, men altså sådan lidt mere, der er en højere grad af storytelling, og der er en højere grad af sådan noget, hvad kan man sige, personlig. Altså, jeg forbinder det lidt med sådan noget
du, der kom sådan en periode, hvor Mike Birbiglia inspirerede en masse danske komikere, som jeg selv er før, og jeg er sådan enormt old school, vil jeg sige faktisk. Altså min joke-struktur er rimelig simple altid. Jeg er med på, så har jeg mange af dem, og så handler det om nogle temaer, og så kan jeg lige have med et tempo, så folk ikke lægger mærke til det. Men jeg vil sige, at jeg var ret standard, altså gammeldags komiker, ikke? Jo. Men jeg så lige, hvis jeg må spørge om noget. Hvor er det, hvor det ville? Det var fordi, jeg lagde mærke til, at du lagde en story op eller et andet, hvor du sagde, det var apropos sådan noget med vaccine og sådan noget, nyt emne, og så lagde du det, eller nyt tema, sådan som om, at du havde en masse emner, som du ikke engang har skrevet på endnu, men som du bare ved, du skal snakke om. Ja, okay. det er ikke helt forkert. Altså både og, altså nogle af de brikker, der lå der, har jeg jo skrevet på. Men en masse har jeg ikke skrevet på endnu, jeg ved bare, at det kunne være fedt at have med, hvis jeg kunne finde på noget sjovt omkring det og få det til at virke. Ja, okay. Men lavede du ikke også et comedy set på et tidspunkt, hvor at to tredjedel bare var dig, der stod og fortalte facts om politikere i vores folketing? Jo, det er meget muligt, men det er jo sådan en faldgruppe, jeg nogle gange falder i, som er, da det gik op for mig, at jeg bare kunne forklare ting sjovt, og så grinte folk. Altså, ja. Der var lige en periode, hvor jeg virkelig skulle passe på, at jeg ikke kom til at læne mig på det, fordi... Nej, du kalder det jo også i den her bid, at du sådan halvvejs ind i biden netop siger, at prøv at høre, jeg står bare og fortæller jer facts lige nu. Jeg har ikke lavet nogen observationer på det. Det er bare en til en sådan der. Jeg havde faktisk en periode, hvor jeg øvede mig. Jeg var meget fascineret af britisk komiker, der hedder Eddie Izzard, som var sindssygt god til at forklare ting. For ham der var det en masse historie. Så det var pisse sjovt, og det var så underholdende. Det var meget fascinerende. Så havde en periode, hvor jeg øvede mig virkelig meget i det der med, kan du ikke bare forklare noget på en måde, så det bliver underholdende? Og det kan man jo godt lære. Og så kunne jeg det. Men så var der altså også en periode, hvor det blev for meget. Så var der nærmest bare en halv time, hvor jeg bare stod og forklarede noget. Altså, det var sådan lidt... Så mangler der trods alt det joke-tekniske eller sådan, ikke? Altså, det kan godt blive for ensporet med kun at gøre det. Men jeg gør det nogle gange, når jeg er doven. Altså, hvis jeg er rigtig doven, så er det en periode, så er det halvdelen, der sidder til bare mig at forklare et eller andet. Men er det egentlig ikke tit booket også på det, altså, at folk netop tænker, at de får noget mere end bare jokes? Altså, de får også noget... Altså viden måske, altså sådan, jeg kunne da forestille mig, der er, jeg ved ikke, men altså, der er der sikkert mange gymnasier, hvor de sådan også ville tænke, okay, men så lærer de også noget. Ja, og men problemet der er jo, det er jo læreren, der tænker det. Ja. Læreren, der synes, det er skide godt, ikke? Og så skal jeg ud for nogle fucking 13-17 år, ikke? Så skal jeg stå derude og bokse rundt, ikke? Jeg tror, nogle gange, der kan være en forhøjet idé om det, som ikke er rigtigt. Det er gymnasielærer og HR-chefer, de vil have informationer i stand-up. Ja, præcis. Og problemet er, så vil de gerne have, kan du have alle de her informationer i dit sæt? Og jeg siger næsten altid nej, fordi hvis der er for meget restriktioner på det, man skal snakke om, så kan jeg ikke få dem til at grine. Jeg er nødt til at kunne skifte emne, hvis jeg kan mærke, at vi ikke gider at snakke om det. Altså, man er der for publikum. Det er, nogle gange arrangøren ikke har blik for det, at jeg er med på, at arrangøren, der hyder mig, men det er altså, jeg er nødt til at rette mig efter publikum, hvis jeg skal have noget ud af det, og de skal være frisk på, at jeg lige pludselig bare opter helt ud af det, vi havde aftalt at snakke om, og bare snakke om noget andet, fordi jeg kan mærke, at det er slet ikke det, vi har gang i. Men det er nemmere, det er. Er det ikke også folk, der, altså, der i virkeligheden leder efter et foredrag, der er sjovt? Men så i stedet for at tænke, at så skal jeg jo finde en foredragsholder, der er sjovt, så tænker de, så skal jeg overtale en komiker til at holde foredrag. Jo, både over. Jeg synes, jeg har nu været rimelig hård med at sige, at jeg ikke vil lave noget i en undervisningssammenhæng. Altså sådan, mindre det, jeg laver nogle gange noget, hvis der er nogle sådan demokratidage eller sådan noget på gymnasier. Så kan jeg ved, jeg har nok materiale, som jeg selv synes er sjovt, og som ikke er kedeligt, jeg kan komme ud og lave, som passer ind. Så det siger jeg ja til, men jeg får mange forespørgsler omkring sådan direkte i noget med undervisning, og det siger jeg altså nej til, fordi det er svært, og du skal bruge vildt meget tid på det, og det bliver ikke sådan, som du gerne vil have, at du fremstår som komiker. Så det må jeg indrømme, det siger jeg nej til. Mm. Hvad med dig, Tjelle? Hvordan har du det egentlig med stand-up og undervisning? Nu har du også arbejdet med målrettet til børn. Ja, jeg har faktisk ikke lavet stand-up, eller jeg har ikke lavet målrettet stand-up til børn, men jeg har lavet stand-up for børn mange gange. Fordi, jeg ved ikke, om I andre har prøvet at optræde til byfester. Jo. Ja, og man siger altid til dem, det her det er ikke et børneshow. Og de siger, bare rolig, der er Hoppeborg. Børn kommer slet ikke ind i teltet. Okay. Og det er bare rolig, alle er med på, at stand-up det er kun for voksne. Det behøver vi ikke sige til nogen. Og så kommer man ind, og så er der 200 børn, og der er skuld, der sidder nede bagved. Ja. Og taber monoklet hver gang, man laver en voksenvits.
Ja, fordi problemet med det der er, det kan godt være, at arrangøren gerne vil have, at man laver det til de voksne, men ja. Det, der er vildt afgørende, det er, at du må jo ikke, hvis du siger noget, som de voksne opfatter som problematisk i konteksten af børnene, så er du fucked. Mm. Så kan de lide dig. Så du kan ikke lave det til de voksne. Du er nødt til at lave det, så de voksne synes, det er okay, at du siger det foran børnene. Du er fuldstændig gidslig, det der. Det er frygteligt, når det sker. Ja, altså det, der virker, er jo bare tit de der sådan lidt platte. Altså det her i hvert fald, især til byfester, synes jeg, det er under bæltested ting, der kan give de store grin. Og hvis der så netop er børn, hvor de store grin er nødt til at blive fjernet, fordi at det kan du ikke sige, når der er børn, så har jeg ikke noget sæt. Altså. Ja, det er ligesom at være på vej ned i sådan en MMA-ring, ikke, for at slås, og så siger arrangøren, du må ikke bruge dine hænder. Vi ses. Lykke med det. Ja. Jamen, jeg har jo siddet med en henvendelse, der også sagde, at der kommer til at være børn til det her arrangement, men der vil ikke være så mange af dem. Så der stod ligesom, at komikeren skal ikke tale til børnene, men må heller ikke sige noget, børnene ikke må høre. Ja, men det er jo det, der gør det kropumuligt, ikke? Ja, præcis. Men folk fatter jo ikke, at man kan sige alting. Der er intet, altså de klammeste vitser, man har, at okay, nu laver jeg så heller ikke nogen jokes, som meget, meget grafisk udfritter en eller anden, altså sådan fortæller noget om noget seksuelt eller noget. Det gør jeg ikke, men altså, de fatter det jo ikke. Altså, de fatter jo ikke, hvad man siger. Altså, så længe man ikke skriger pik lige ind i fjeset af dem, så står det jo ikke, hvad det er, man snakker om. Og så kan man jo netop lave vitsen eller joken. Nu kan jeg ikke, hvorfor kalde det vitser. Formulere det på en voksen måde, ikke? Og så lave et tag, hvor man lige siger, det forklarer jeres forældre, når I bliver lidt større. Ja, men den kan du lave et par gange, ikke? Ja. Og så er løbet lidt kørt på den, ikke? Ja. Men altså, jeg laver jo ikke særlig sådan en kritisk materiale i forvejen. Og jeg har fundet ud af, at det materiale, jeg har fundet, altså som jeg ligesom har, altså finpudset til at skulle passe til meget, meget fulde voksne. Det er børnene også af. Det er meget godt. Nej, jeg kan se, der begynder at ske lidt i chatten her. Men Amalie, hvorfor kan jeg kan ikke tagge DK Comedy her? Hvorfor kan jeg ikke det, der irriterende? Det ved jeg ikke. Prøv at skrive dkcomedy.dk. Okay. Prøv det. Og så er der lidt ros til Michael Schødt fra Carina. Tak for det. I kunne komme lige her. Men kan Carina hjælpe mig med det her? Der var den! Sådan der. Sådan der. Hold nu kæft, du. Så skal den op. Og Per, du skylder Jimmy Lauritsen 11 kroner. Ja. Det er ligesom at være i byen med Habane, det her. Altså, det der med... Ja, I bliver sådan, der er nogen, der skriver Schødt-ministeriet er nice, og jeg får bare at vide, at jeg skylder en penge. Var det fordi, der skete det samme med MobilePay, som der lige skete med Facebook? Det var for mange knapper, og så gav du op. Ja, det var, ja. Tæt på. Alright. Nå, jamen nu begynder jeg bare at... Nu vil jeg lige sige, nu har jeg delt linket over på min Facebook-side. Nu må vi se, om det vælter ind med alle de der forpulede anti-waxer, jeg har rendet derovre. Ja. Har du lyst til lige kort at opridse til det til dem, der ser med, hvis nu de skulle lukke op? Ja, det vil jeg gerne. I går, tror jeg, forårs, deler jeg egentlig bare lidt klip fra direktøren for Lægemiddelstyrelsen, der er i deadline for at forklare, hvordan man har kunne lave en vaccine så hurtigt. Fordi det kan man jo godt lure, og det bliver folk lidt skeptiske overfor. Og så delte jeg bare det klip, og ned på det i kommentarsporen, der stikker det bare helt banjo af. Jeg har haft et rumble med de der anti-vaxxere omkring HPV-vaccinen, hvor de har bygget sådan en konspirationsteori om, at jeg er betalt af medicinindustrien og sådan noget, mig og nogle andre. Den har vi ligesom haft, så jeg kender egentlig godt mønstret, så jeg tænkte ikke så meget over det. Og så lavede jeg en joke på Twitter, som jeg så delte på Facebook også, og den joke, det tog de dårligt. Det synes de ikke var så sjovt. Og så gik det bare mok med det der samme show igen, ikke, som for 2 år siden. Bare mere massivt den her gang, faktisk. Så der er rimelig heftig aktivitet, ikke?
Jeg så også nogle i kommentarerne, der at dem, der forsvarede dig, som delte det her screenshot af en af de her antivaxxers, der simpelthen selv havde lavet et Facebook-opslag med, hey, Michael Schødt har sagt det her, nu skal vi alle sammen gå ind på hans profil og fortælle ham, hvad der er op og ned. Jamen, der er sådan en profil, der hedder Conny Ringgaard, som jeg antager en fast profil, som er meget aktiv, og som, hvis man går over og kigger på, hvad der foregår på siden, den er åben, så alle kan følge den og har sådan noget 3.000 følgere, noget i den dur der, som ligesom skubber alle de der i retning. Hver gang der er noget med vacciner eller et eller andet, du ved, så kan man se, hvis der er en afstemning på BT, så sender hun lige 500 mennesker ind og påvirker afstemningen. Ikke? Så det virker sådan meget organiseret. Det er også derfor, jeg siger, jeg tror, det er en falsk profil. Det virker meget, det virker rimelig organiseret. Ikke? Altså, det er sådan målrettet, det er hver dag, og det er meget og sådan noget. Ikke? Så der er lidt, uden at jeg skal starte en konspirationsteori, så er det rimelig aktivt. Ikke? Sagde hun hed Conny Ringgaard eller Karina Engård for Karina Engård? Nej, det er det. Karina Engård under bussen. Nej, hun hed Conny. Ja. Ringgaard. Karina er heldigvis meget hyggelig og overhovedet ikke sindssygt. Nå. Alt der hedder noget med Seemann, ikke? Så ved I derude, at hvis det lige pludselig går helt amok i det der i den der chat. Så er det fordi, de er stormet herind. For Conny! Ja, jeg overvåger det også lige over i min egen tråd her. Så det sker. Ja, der er sikkert stadig gang i den, ikke? Ja, jeg tror, jeg mener jeg bare, at I er på selve opslaget der, så jeg holder lige øje med, hvad der sker. Sideligt med her. Åh, ja. Conny Ringgaard. Ja, vi kan jo lave lidt gruppearbejde herinde. Nej, så det er meget spændende, ikke? Det skal lige sige, at jeg har prøvet før alle mulige former for sådan noget, meget, i starten var det meget højrefløjen, altså sådan yderste højrefløj, der var meget rasende. Jeg har også haft en periode, hvor der var feminister, der var rasende over en eller anden video, jeg lavede. Og så har jeg prøvet venstrefløjen, altså jeg tror, jeg har været hele vejen rundt, men de her, det er nok det mest hisse, vil jeg sige. Det der er lige nu. Jeg har ikke prøvet det omfang før, at det er så voldsomt. Altså var jeg i Godmorgen på 3 i hvad var det, Godmorgen, hvor deres sms'er også bare går op i de der anti-waxers, ikke? Fordi jeg er der. Det er ret vildt. Ja. Men nu har de jo også endnu mindre at tage sig til normalt, fordi alt er lukket. Jamen det, mit indtryk er, at det er folk, der har relativt meget tid på hånden. Altså, nu har jeg også set de der demonstrationer for de der 5G anti-waxer, der går igennem byen med og slår på potter og pander. De har alle sammen fri hver dag, har jeg lagt mærke til. det er lidt mistænkeligt, siger jeg bare. Yeah. Det er ligesom så i den der dokumentar med muldvarpen i Nordkorea. Mm. Det var fucking sindssygt. Ja, fremragende. Så var de også til nogle af de der møder der med den der dansk-koreanske venskabsforening. Og alle dem, der var der, det var sådan nogen, det var enten det, eller Proud Boys. Ja. Altså, de typer der, hvis man nu skulle være sådan lidt fordomsfuld. Jeg hørte, du kalder det anti-waxers. Ja. Det er meget blødt V, du bruger. Altså, hvad er det egentlig, vi snakker om? Er det Brazilian, eller er det... Jeg tror, de mod det hele er mit indtryk. Altså... jeg kunne forestille mig, at de heller ikke bruger så meget voks. Det tror jeg, er det. Nej, de draber. Men skal vi så ikke gå videre til nogen, der faktisk har et arbejde? I er jo alle i gang med en masse projekter, som vi også skal nå at snakke om. Vi skal starte fra toppen. Per. Du har jo... Ja. Skal vi simpelthen... Jo, næsten. Sådan der. Yes. Godt lavet. Jamen lad os da lige starte på, med at blive ved med at være på Facebook, hvor du for nylig har lagt en sketch ud, du har lavet sammen med DR3. Om DR3. Ja, det er fordi... Der er mange, der tror, at vi har lavet det sammen med DR3, fordi vi ligner så meget. Men det er egentlig bare en spoof, som mig og Simon Tang har lavet. Og så har vi redigeret det, eller fået en til at redigere det fuldstændig. Så det er ikke med DR3, det er ikke lavet sammen med dem. Det er bare os.
Altså, det er helt uden. Okay. Ja. Og hvad er det, vil du fortælle lidt om, hvad den parodierer? Jamen, det var bare en, altså, det er jo det, der er så, i det, altså, fordi det gælder jo bare om virkelig, og jeg er ikke særlig god til sociale medier, det fandt I ud af tidligere, ikke? Men, altså, det går meget ud på, når man er det sted, hvor mig og Simon, der lavede det, vi er, så skal man prøve at lave et eller andet, lægge det ud. Måske kan man være heldig, at der er nogen, der ser det. Altså, så vi havde bare, vi fik en idé om, at det er meget populært, det der udvide min horisont, hvor at folk har en eller anden holdning til noget, ikke? Og vi var undret os over, at der ikke var nogen, der havde lavet noget på det endnu, altså. Men det er så også fordi, dem, der plejer at lave de der spoofs på andre programmer, det er DR3, så jeg ved ikke, om de ikke må lave, altså om de bare ikke har kunne lave på deres eget program. Så den lå der egentlig bare, men var så oplagt, altså at kunne lave en eller anden sketch med en, der står på samme måde, men så bare siger noget, altså en anden holdning til noget, som ikke er seriøst, men useriøst. Altså for eksempel de der five fingers sko, som folk har på, og som er grimme og sådan noget. Altså, så det var egentlig bare sådan det, der var ideen bag. Så lavede vi nogle af dem. Vi betalte selv for at hyre sådan et studie, hvor man kunne få det optaget, og en kamera dybt, og en, der kunne redigere det og sådan noget. Så smed vi dem ud. De blev fede, de blev gode, men det er svært at få dem til at, altså, dem er svært at få dem til at leve med, ikke? Ja. Jeg skal måske lige nævne, når du siger vi, at du så mener dig og Simon Tang. Ja. Altså, jeg tror også, med at lave de der sketches og sådan noget, det er jo vigtigt, at man laver det, fordi man har lyst. Altså, fordi man tænker, at der er en sjov idé, eller jeg kan blive bedre til at klippe, eller jeg kan blive bedre til at spille, eller hvad det nu er, man gerne vil. Jeg tror, det er det, der skal være motoren, fordi du har ret i, at det er jo et moras derude på SoMe, og for os komikere, der har begrænset trædesten trods alt, ikke? Altså, det er virkelig begrænset, hvad der er, ikke? Der tror, det er vigtigt, at man ikke... Men jeg kan godt forstå det, at du siger med, at det kræver at lave noget og lægge noget ud, men hvad sker der så ved det? Der sker jo ikke rigtig noget. Altså, det er jo nødt til at være et sindssygt langt stræk, ikke? På en eller anden måde, for det bliver til noget. Og det kan du ikke... Det kan man ikke opretholde, altså mentalt, motivationen for, hvis det kun er for at gøre det. Ja. Så jeg tror, det skal være det der med, at man hygger sig. Du ved, der er tang i hygge, ikke? Og finder mig noget skide sjovt. Så kæft, det er meget sjovt. Det kan jeg godt lave, ikke? Og så er det der er drivkraften, ikke? Ja. Jamen, det er ret nok. Ja, det er sådan lidt sjovt, det der med, fordi I lavede jo også det der sketchprogram, ikke? Altså sådan i corona, I selv lavede det. Ja. Men der var alligevel nogle af dem, som røg ret langt ud. Var der ikke det? Jo, det var der. Men de blev selvfølgelig også delt for flere. Ja, altså, der var to uretfærdige ting der. For det første var vi jo flere, for det andet så var vi jo tre. Ja, Olsens side er jo også rimelig stor. Altså fire rimelig somi stærke folk, ikke? Og det er jo det, der er så uretfærdigt ved det, at hvis du har en motor, så er det jo nemmere at skyde ud. Men det tager bare også meget indhold for at bygge den motor, ikke? Eller man skal lave noget tv, eller der er forskellige andre smutveje, ikke? Men altså, det er jo sådan et lang stræk, ikke? Og det er jo det, der er uretfærdigt, ikke? Fordi det betyder jo ikke, at den ene sketch er bedre end den sketch, I har lavet. Det betyder bare, at der er flere, der bliver eksponeret for den, ikke? Ja. Det er super uretfærdigt, det der, på en eller anden måde. Men samtidig også meget underligt demokratisk, ikke? Ja. Ja, og det er jo det er også lidt de samme udfordringer, vi sidder med i det her talkshow, ironisk nok. Ja, det er jo også, at vi kan se, hvordan det bygger op, og der kommer flere og flere til og sådan noget, men det er sgu svært, bare i sig selv, at få sådan nogle videoer. Men jeg tror, altså det jeg tror om, det er ihærdighed, ikke? Altså, det er jo virkelig at blive ved med at gøre det, og for at kunne gøre det, så kræver det, at man virkelig godt kan lide at gøre det, ellers bliver det håbløst. Ja. Så man skal kun gøre de ting, man rigtig godt kan lide, fordi dem kan du blive ved med at lave, også selvom payoff er begrænset. Ja. Men vi er jo i sig selv, så er løn jo bare bonus. Ja, præcis. Vi begyndte sådan at fokusere lidt mere. Altså, vi har vi lejer et kontor sammen, mig og Simon, billigt. Altså, men hvor, fordi netop for at prøve at skrive noget andet end stand-up, altså prøve at, altså, det er sgu også, altså det er fandme også, fordi det lykkes jo også for nogen, altså hvis man får en eller anden rigtig god idé, ikke? Altså man kan jo se for eksempel, nu er de selvfølgelig også lidt længere, eller det var de på det tidspunkt, men Mogensen, Jonas Mogensen og Kasper Gros for eksempel, ikke?
som alligevel bare også gjorde det samme på et tidspunkt, satte sig for, nu prøver vi at arbejde på nogle andre ting end stand-up, eller i hvert fald fokusere på noget meget ved siden af. Og de prøvede jo rigtig længe. Altså, ja, ja. De har jo virkelig prøvet længe på mange andre projekter, før minkavlerne løftede sig, ikke? Ja, altså, der har været mange andre projekter før, det der ikke lykkedes. Ja, jamen, det er sikkert, det er pisse svært, det der. Ja, det er brutalt. Men det har også været noget, alle fik det til at lykkes. Ja. Men det er bare det, der ligesom kan gøre det i sidste ende, ikke? Altså sådan som, fordi så får de minkavlen, så lykkes det, ikke? Og så er det ligesom i gang med, altså sætter nogle andre ting i gang, ikke? Så det er lige med at finde en balance, altså med, fordi man skal selvfølgelig også kunne lave de jobs der, og blive ved med at blive dygtigere til at optræde og sådan noget, men ja, det er med at finde en balance på en eller anden måde. Ja. Ja, det er det. Men jeg kan sige, det gør du også, altså i og med, at vi skal også lige nå at nævne, at du optræder for Comedy Zoo Aarhus. I morgen? I morgen allerede. Hvor kan jeg købe billet? Er det i morgen? Er det ikke fredag først? Det er på fredag. Det er det, jeg siger, det er på fredag. Det er fordi, det er onsdag. Og så kan jeg ikke. Jeg kan ikke på fredag. Nej, det er ærgerligt. Jamen, og jeg derude, der ser med, jeg har lyst til at sige, I skal skynde jer at købe billetter, men det bliver eddermame svært, fordi de er allerede udsolgt. Ej, der har jeg faktisk en bonusinfo. Ja. For jeg ved, at stedet der, det er jo sådan et, vi laver sådan et pop-up show hos Skyngen, hedder de i Aarhus, ikke? Jeg ved, at de billetter, de sætter til salg, det er ikke alle dem, der er plads til. På grund af, at det de gør, at de er nødt til at sikre sig, at der ikke dukker for mange op, hvis nu der møder 60 enere op, og de skal holde afstand til hinanden og sådan noget. Og så siger de dem så i forhold til de grupper, de kommer i, det vil sige, at der er nogle billetter i døren. Fedt. Ja. Så man skal lukke op døren. Og news her, der er ikke nogen, der ved. Så på fredag på Gyngen i Aarhus. Og man kan hoppe ind på Comedy Zoo Aarhus Facebook-side. Og der lige om lidt, der også dukker et link op i kommentarfeltet til. Og der plejer jeg jo at lægge op, det kom nu. Og der ligger jo normalt op, nu ser I lidt til dig, Sjøt. lige nu er det jo mig, der styrer den Facebook-side, fordi at det er lukket ned på grund af corona. Ikke? Så Comedy Zoo Aarhus kører jo ikke rigtigt. Det er jo bare noget, vi gør for at lave noget. Ja, det er det. Men man skal klart følge med, fordi så kommer de her pop-up, og når I så har en fast lokation også at sætte jer på, så bliver det selvfølgelig det også... Det er den. Comedy Zoo Aarhus kommer til at ligge på Frederiksgade 78C. Det er inde i gården lige ved siden af Sherlock Holmes. Sådan. Og det er det rum, vi kommer til at have, men vi har jo bare ikke... Vi skulle have startet op lige, da corona ramte. Og så blev det selvfølgelig ikke til noget. Og så dem, der har det, har været skide søde til at sige, det skal I ikke stresse over. I mister ikke lokalet. Vi laver nogle andre ting, der så kan I komme en gang imellem, og så når vi er klar, så gør vi det rigtigt. Så det er pissefedt. Det er FO-byen i Aarhus, det er altså nogle virkelig, altså kæft nogle straight up guys, de der. Det er simpelthen for fedt. Det kommer til, at hele den gård der bliver pissefedt. De gamle laver nogle spillesteder derinde, og en masse sociale aktiviteter i Aarhus. Den gård der, det kommer til at spille om et par år. Jamen, og nu ser du også, den ligger rundt om hjørnet fra Sherlock Holmes. Det vil også sige, at den ligger rundt om hjørnet fra hele det der bardistrikt. Ja, super, præcis. Det er bare at være 2000. Ej, det er perfekt. Ja, der er også lige åbnet en Rapsdelscafé i samme gade. Ja. Så der skal man bestemt gå ned og kigge. Eventuelt på fredag. Hvad er det, den hedder? Altså, der er Sherlock Holmes, så ligger der en lige ved siden af. Hvad hedder det? Golden Lion. Golden Lion. Rigtigt, og så ligger Waxies længere ned, ikke? Ja. Ja, alright. Og Tierna Nok og alt det der. Det er rigtigt, ja. Tierna Nok, ja. Alle de gode. Altså, og de der pizzerier midt på, hvor man har spist så mange late night pizza slices. Ja. Jeg går jo stadig og venter på et spot på Comedy Zoo Aarhus, det nye. Ja, men det er, altså, lige så snart det er der, ikke? Tjæl, ikke? Lige så snart det er der, for alvor. Ja, det er jo sgu, vi lavede 4 nu, ikke? Jeg tror, vi er det fjerde show her i efteråret, ikke? Under rimelig bøffet forhold, ikke? Ja. Så jeg håber, at det kunne være fedt, hvis vi kunne lave nogle flere i foråret, og så sådan virkelig komme rigtigt i gang med eget personal, og helt, altså rigtigt skifte til vores sted på den anden side af næste sommer, ikke? Men altså, nu må vi se, om det er coronafis, det bliver ved, eller hvad? Hvordan har responsen været? Altså sådan, I vidste vel ikke, hvordan rummet var, altså inden, altså, der har vel ikke været stand-up før, der har du det?
Det er faktisk lidt tricky, fordi det rum, som det skulle have været i, som er Gyngens oprindelige rum, det kender vi udmærket godt. Det er pis godt. Strålende til det. Og det var egentlig også det, vi troede, vi skulle være i, da vi lavede de her fire pop-up shows her i efteråret. Men så er der et andet rum, et andet sted. Det er også derfor, hvis man den kvikke læser vil opdage, der er figureret to forskellige adresser. Der er også en Vester Allé-adresse. Det skal siges, det er den samme gård, man kommer ind i. Men det er fordi, at det ene rum ligger i den ene ende af gården, og det andet rum ligger over i den anden ende af gården. Og det er der, de vil lave deres store sal. Og de udnyttede så corona til at komme i gang med det. Altså det er jo ret mange steder, der har gjort, hvor de siger, okay, der kommer ikke til at ske en skid, så kan vi så godt komme i gang. Og så er de gået i gang med at flytte rundt, og gået i gang med at bygge den store sal derop. Og det er der, vi skal være, Per. Fordi det er der, at det er nemmest for dem at håndtere med restriktioner og sådan noget. Men det er faktisk ikke det oprindelige lokale, som vi skulle have været i. Men jeg tror, okay, at det der lokale, som vi skal være i, hvor der kan være et sted mellem 60 og 70 under restriktionerne, når de er færdige med det, så kommer der altså til at sidde 150 eller sådan noget, så det bliver en altså legit god sal. Fedt, mand. Om et år. Om et år. Det gør, at det kommer til at minde om det oprindelige kommission. Ja, lige præcis. Lige præcis. Fedt. Ja, det glæder mig sygt meget til. Det var sådan, altså 2020 var totalt året, hvor vi havde kigget på, nu skulle Aarhus have alt det kærlighed, de fortjente, ikke? Fordi jo, jo, vi har sjoflet dem ret meget, kom det sur Aarhus, ikke? Så vi havde virkelig troet, at nu, og så kom det corona der, bare skulle ja, lige i knæhæserne, ikke? Kæft, vi havde jo også i DK Comedy planlagt, at i 2020, der skulle det være året, hvor vi gik ud og fik stand-up ude i udkants Danmark. Ja. Altså, ud på vestkysten, og ned i Sønderjylland, og op nord for Aalborg, og hvad hedder det, Nyborg og rundt i de der grænsesteder der, ikke? Og så bang, corona. Men det håber vi også på, at det så bliver 2021 i stedet for. Ja, det er sgu grove løje, synes jeg, lige i øjeblikket. Ja. Men det er godt, vi har noget at lave. I det meste er vi ikke minkavlere. Så... Ja. True. Det kan man glæde sig over. Jeg tror, der er mange, der har det meget værre end os. Ja, ja. Trods alt, ikke? Er det ikke, fordi I skal stå og makulere alle jeres jokes? Nej, og så jeg også faktisk i forhold til alle mulige andre kunstgenre, ikke? Altså, der er jo mange andre kunstgenre, der lider ligesom vores, men som ikke er lige så hurtige på fødderne, som vi er. Altså, der er jo noget i, at for eksempel de der hjælpepakker, der er fra Kulturministeriet nu, du kan bruge dem til for god, hvis du har et teater eller et spillested, fordi du skal søge dem ind i den måned, du skal lave dit arrangement i. Altså, ja, okay, du kan ikke vide på forhånd, om du har støtte til dit arrangement. Du skal bare tage chancen. Og det er der jo mange, der ikke tør. Altså, en teaterforestilling, så det kan du ikke jo. Men det kan vi jo. Altså, vi er jo fucking tre dudes, der dukker op, er der lyd eller hvad. Så tager vi det over, ikke? Mm. Så der er mange af tingene, der spiller i vores retning, trods alt, selvom jeg er med på, at vi alle sammen sidder rimelig stille, ikke? Helt sikkert. Der kom lige et spørgsmål i chatten, som måske er lidt apropos det der med, hvad der sker under corona. Peter spørger, hvad er det fedeste, I har lavet i november, og hvad ser I frem til i december? Ja, jeg ser frem til at have fri min weekend i december. Så du har haft en lang november. Ja. Hvad har du lavet i weekenden? I december. Tidligere. Ja, tidligere. Nå, på den måde. Ej, okay, jeg skal sige, jeg har bare holdt rigtig meget. Okay. Det bliver dig. Hvad mere? I ser vel frem til showet på fredag? Ja. Jo. Jamen, ligesom, altså jeg glæder mig til de, fordi der er jo ikke så mange julefrokost, altså sådan nogle firmajobs, hvad jeg har i hvert fald ikke. Altså, men de der klubaftener, der er, hvor der er restriktioner på, jamen de bliver sgu stadig fede. Altså, ja, og så bliver det sgu også, altså det er sådan lidt en mærkelig følelse, fordi at lige så meget som jeg savner at tjene, jeg skal sige, så mange penge er jeg ikke vant til at tjene på julefrokostjobs, men plejer alligevel at få nogle penge der, ikke? Men lige så meget som jeg savner at få de penge, ligesom, er det også dejligt på en eller anden måde, ikke at skulle have den der frygtelige følelse, altså fordi de er jo bare nogle gange nogle slemme jobs, ikke? Altså hvor man går hjem og virkelig ikke har det godt, altså det sker jo. Så det er også sådan lidt, der er ikke den samme sådan, okay, den der måned, nu kommer den, agtigt, altså den slipper man trods alt for. Ja. Ej, det er altid noget. Ja, jeg ved sgu ikke. Altså, det er jo meget, det er jo rent, altså, der er jo noget i, det er meget fedt lige at også sidde stille, og prøve lige ikke at have så travlt og sådan noget. Men jeg mener, jeg har også, det sidder for meget på ryggraden, det der med at gøre noget, at være aktiv, og
sådan det der iværksætteri, der også ligger i det, så får jeg bare sat gang i alt muligt andet, så går jeg ikke bruge min tid på. Så jeg synes, det er kedeligt, at det arbejde, man laver, ikke er så meget at optræde. Altså, jeg er vant til at optræde 3-4 gange om ugen, optræder altså. Hvis ikke jeg laver noget klubagtigt, så optræder jeg 1 eller 2 gange om måneden. Max. Altså max. Mega max. Og nogle måneder 0, ikke? Hold kæft, jeg synes, det er en kæmpe psykologisk ændring for mig i hvert fald. Ja. Ja, ja. Det var overhovedet ikke et svar på spørgsmålet, godt lige for mig, men... Ej, hvis du begynder den der tanke at dukke op i en igen, gud, kan jeg finde ud af det her, når lige før man skal optræde ja, igen? Ja, det er faktisk rigtigt, det er rigtigt. Ja. Ja, for apropos det, Tjelle, du skal ud og lave dit one-man-show, Sort V. Som du er nødt at lave et par gange i foråret, og nu skal lave igen for at optage det. Jeg nåede næsten at blive helt færdig i foråret, ja. Jeg lavede show på Comedy Zoo 10. marts. Tæt på grænsen. Ja, og der havde ham, der skulle optage det, egentlig sagt, skal vi ikke bare optage det på Comedy Zoo, nu hvor der kommer så mange gæster og alt sådan noget, og så sagde jeg, nej, jeg har et andet sted i tankerne, vi behøver ikke optage det på Comedy Zoo, vi optager det i april, sagde jeg. Dagen efter, jeg havde lavet en show på Comedy Zoo, så lukkede de sgu lortet ned. Ja. Så nu starter jeg det op igen til marts. Er der nogle ting, du har skulle ændre? Altså, er der nogle ting, du har lavet om i starten? Nogle nye jokes, du tænker, er nødt til lige at nævne? Eller? Nej, for jeg har små børn, så jeg har ikke skrevet en eneste joke i et år. Så det er lockdown. Den der lockdown, hvor I andre I blev kreative og streamede serier. Jeg underholdt børn. Altså ude i haven. Du har blivet syg til dag ud. Dag ud og dag. Jeg kan kraftemme. Jeg kan synge nogle salmer, kan jeg. Ja. Og jeg kan gynge dig, Per. Jeg kan satme give dig en gyngetur. Ja. Så nej, det ved jeg ikke. Nu er jeg sådan lidt kommet i gang igen. Og jeg er begyndt at skrive lidt nogle nye ting, som måske skal komme med, så det er også bare rart, når showet ligesom skal indspilles et år efter, det skulle have været indspillet, at lige også selv kunne gå op med en følelse af lidt friskhed i det. Og ikke bare at puste støvet væk fra det sæt, man havde tillært sig dengang. Så jeg tror lige, den skal lige gennemarbejdes lidt igen, og jeg har faktisk, jeg har også fået nogle idéer til at flytte lidt rundt på det, og har egentlig byttet lidt rundt, sådan at det er fordi, jeg kører 2 sæt af cirka 50 minutter. Så lige nu går jeg også og overvejer, at de faktisk kan være hver sit show. Og så lave sådan en Benjamin Hav og udgive 2 shows sådan. Og så lave sådan noget, man er fucking produktiv. Kæft, alt det har jeg bare lavet under lockdown. Hvad du lavet? Fuck, man. What? Men altså, ja, min erfaring er nu, at jeg har også lige haft nogle uger her, hvor jeg har løbet gamle bits, der fungerede før corona, jamen, hvor man lige, du lyder så lige ned, så kommer op og siger dem højt for at høre, hvad virker det her fjollet nu, eller hvad, er der noget detaljer i det, jeg ikke har gennemtænkt i forhold til corona, er der nogle ord, de trigger anderledes på og sådan noget, og for det eksempel, er altså, man skal lige tænke Nissebanden. Over. Har I set Nissebanden lige nu, de sidder og rækker skære til hinanden hele vejen rundt, så er den samme skål risengrød. Altså, hallo? Ground Zero, man. Hold kæft, man. Halvdelen af dem er jo i 2 risikogrupper mindst. Altså. De er jo i risikogruppen nu, ikke? Og det er, altså, de er jo over 200 år gamle. Alle sammen, ikke? Og så sidder de der, det er jo ren iksel om igen, ikke? Jeg så Sundhedsstyrelsen i dag lagde en video ud, som skulle være sådan en, du ved, men det er cool at være den, der siger, hov, klokken er 22, nu skal vi også gå for baren og tage mundbind på, alt det der og sådan noget, ikke? Og der er klip i den her lille video, hvor en gut rejser sig op og går hen til en jukebox uden mundbind på. Og jeg kan love jer for, at folk i kommentarerne har set det. Sjovt. Ej, der bliver folk altså også rigtig coronapolitiagtige, ikke? Jo, men så igen er det måske også lidt okay, når det er Sundhedsstyrelsen, der har lavet videoen. Ja, helt sikkert. Ja. Ej, vi skal jo have luft for det på en eller anden måde, ikke? Det skal jo gå ud over nogen. Ja. Ja.
Det er rigtigt. Men Kjell, apropos at du har underholdt børn så meget, ja, så har du jo også i lang tid lavet Versus. Ja. Som hvad hedder Hjalte... Hjalte Flagstad. Hjalte Flagstad? Ja. Han er høj, det er jeg ikke. Ja. Det er det program. Det er en klassiker. Det er totalt en klassiker. Ja, lige præcis. Ja. Hvor mange år er det... Hvor lang tid har du gjort det? Vi lavede 5 sæsoner. Og her til januar kommer sæson 6. Sådan. Uden mig. Ja, jeg så undgang, du annonceret, at nu skulle du ikke arbejde mere på det. Jeg gik ud fra, at det så også var slut for programmet af den grund. Nej, nej. De har simpelthen fundet en anden lav person. Ja, de har fået Sten Moldsen med. Og nej, det har de ikke. Jeg skulle bo. Nå, det glæder jeg. Det glæder jeg mig til at se Sten Moldsen. Nej, det kan hans knæ ikke holde til. Nej, de har ikke fundet en erstatning. Den nye koncept er, at Hjalte, han dyster mod sådan kendte personer, og hvor mange af dem kommer fra børnetv, sådan Oda Omvendt og Haskæg og sådan noget. Og så bliver det sådan, laver de det koncept lidt om, så det bliver Hjalte mod en ny modstander hver gang. Og det håber jeg. Jeg håber fandme, at folk tager godt imod det. Det fortjener han. Og hvis ikke folk tager godt imod det, og min karriere den kører sporet, så laver jeg en Felix Schmidt og begynder at snakke om, hvor meget jeg gerne vil tilbage og være vært. Ja. Har I set, hvordan han kaster dem under bussen i øvrigt? Fucking Felix Schmidt, den giganar. Har I set det? Hvad laver han? Hvem er han efter? Felix Schmidt, som jo forlader TV2, med en kæmpe stor fuckfinger og siger, nu skal jeg over og være Kanal 5's nye super giga mega star, fordi han skal lave fucking dansk version af det der piss bilprogram fra 0 fra 90'erne, ikke? Hvad fanden er det, der Top Gear. Ja. Og så siger han, fuck ja, nu skal jeg herover og tjene kassen. Og så tager han derover, og så finder de ud af over på Kanal 5, gud, vi har faktisk gjort Jakob Riising til vores stjerne nu, så vi har kun det her program til dig. Så lige pludselig så tjener Felix Schmidt ikke alle de penge, han skal bruge for at kunne opretholde hans frelste hippie-piss-livsstil. 1000 golden retriever og økologiske grøntsager og fucking fermentering dag ud og dag ind og sidde og rende mig i røven med camping. Og så gør man det på klipfiskerne, at man siger, okay, vi omstrukturerer programmet, og så gør vi Varberg og Heino til medværter. Det bliver skidegodt. Og så fordi man ændrer noget, og fordi folk er idioter, så er der selvfølgelig nogen, der brokker sig over det, fordi folk kan ikke lide forandring. Og hvad gør Felix Schmidt? Han tager telefonen, den Ekstrabladet ringer for at lave en af deres, nogen har skrevet noget surt på Facebook-artikler. Og så siger han, jeg har faktisk spurgt TV2, om jeg ikke må være værdig igen, fordi jeg elsker bare det program så meget, og det er bare et del af min sjæl, og jeg vil bare så gerne tilbage. Men TV2 har sagt, de ikke vil have mig tilbage, buhuhu. Og Felix Schmidt hader klipfiskerne. Han har aldrig snakket om andet end hvor meget han hader det program, den store fucking nar. At folk ikke fatter, hvor stor nar Felix Schmidt er, er en af de vildeste. Det er så vildt. Altså jeg vil sige det sådan her, at jeg har sagt nej til at være med i klipfiskerne virkelig, virkelig, virkelig mange gange, men da jeg hørte, at det var Heino og Varberg, der var værter, så sagde jeg, jamen sammen. Men for de to stole er jeg på. Altså jeg ved, som det kommer, at vi det mindste til at hygge os ind i studiet. Altså. Ja. Så kommer det ikke til at være den der lorte stemning. Sidder der. Ej, det er bare tavligt. Det er bare tavligt. Fuck, det er så fucking tavligt. Det er så usolidarisk. Ja. Ligegyldigt hvad. Og nu sidder han og laver hans Instagram. Det er jo bare sådan nogle reklamevideoer, sponsoreret indhold for lamper på hans terrasse. Og Allierans. Allierans. Og Mercedes. I hørte det her først. Med Felix Schmidt Socks. Ja. Jeg tror ikke, det er det første sted. Nej. Hvis vi skal være sådan helt straight up. Det igen. Han har formået at opretholde det der image af at være sådan en happy-go-lucky hyggefyr, ikke? Nej. Alle, der har mødt ham. Det er sjovt, det der med, hvad for han nogle... Han var sød, da han arbejdede i barn på Comedy Zoo. Ja. Det var han. Ja. Felix Schmidt og Christian Bitz, ikke? Og Tina Müller. De har han sammen arbejdet nede i barn på Zoo, ikke? Ja.
Det er lige før, ja, lige før, Per. Det er lige før, jeg vil sige, at en bedre vej til tv, det er gennem barn på Zoo en scene. Men har I set, hvordan Helle Thorning, hun farver sit hår nu? Hun kommer til at arbejde i barn snart. Altså, det hun går den anden vej. Det vil være perfekt. Helle Thorning, hun er bare nu inden for et år. Ja, jeg tror godt, hun kan lave en god gin & tonic. Det tror jeg fandme også, hun kan. Var du ved at sige noget, Per? Jamen, det er jo bare, nu kan jeg nemlig ikke huske, hvordan det var, der blev nævnt, men det er bare, jeg kender nogle journaliststuderende, og det er jo også det, der du er inde på, Tjelle, men det er bare sjovt det der med, hvilke personligheder fra tv, man opfatter på skærmen, som sådan nogle søde bamser, altså nogle søde, sympatiske mennesker, som bare viser sig, at det bare er total game face, altså som bare nogle pikhoveder åbenbart. Altså sådan, det er jo helt overraskende nogle gange, de der, altså nu er det, også kun værre, men der var en, som sagde, at han havde haft en kæmpe kontrovers med Stiglmann. Altså den rareste mand i verden. Ja, det var en forfærdelig menneske, fik I, sagde han bare sådan, altså, det blev pisse tur på ham og sådan noget. Den havde jeg fandme ikke set komme, altså. Men jeg tror da heller ikke, Jakob Stiglmann, han gider noget pis. Nej. Jeg tror da ikke, han gider. Altså, jeg var været på Troldspejlet, ikke? Ja. Hold kæft, mand. Du skulle se mig give forfinger til alle andre. Sindssygt, jeg ville være ligeglad. Ja. Jamen, også, Stiglmann var cool nok til at gå ud og lave stand-up og være opvarmer for nørderne, da de lavede show under Comedy Festivalen for et år siden på Bremen Center. Åh, det kan jeg godt sige. Nørderne overtager verdenshandlen, men man kan se det. Man kan hente det på Modeload, man kan se det på TV2 Play. Og der er Stiglmann del med der? Stiglmann er med der, og har som opvarmer, og han laver en reel stand-up-bid, som han selv har skrevet. Og det er faktisk sjov. Og meget af den er ham, der står og rager over alle de der fans og nørder, der kommer op til ham, og er sådan lidt, Troldspejlet, og han er bare træt af dem. Sjovt. Det skal jeg, det må jeg prøve at tjekke ud. Men apropos store shows, vi skal også nå at snakke om dig, Michael. Du har jo lige annonceret nyt one-man-show, Demokrati. Mm-hmm. Blandt andet også på Bremen og rundt omkring i Danmark generelt. Aalborg, Aarhus, Odense, København. Til at starte med. Nemt. Ja, det er jo lidt det der corona livrem og seler noget, ikke? Jo. Jeg tør ikke rigtig lave det nogen. Altså, de fire steder kender jeg rigtig godt, så jeg ved, at selv hvis vi kører med restriktioner, så kan vi gøre det på en måde, så det bliver pissefedt for folk. Og det, ja, det er ret afgørende. Og så nu ser det ud som om, måske at det klarer op en gang med alt det her corona noget, ikke snart. Men så det sidder vi lige og venter på, og så kommer der nok nogle ekstra byer på. Men lige nu kører vi lige livrem og sigler, så hvis man er stensikker på at se det, så skal man nok tage ting i de fire byer der. Og så kan jeg forstå lidt på, på omtalen og på titlen, at det bliver ret klassisk shit. Ja, det ved jeg jo ikke endnu. Altså, man finder jo på titlen lang tid. Altså, der er et år til jo. Det er jo et år. Det er rigtigt. Man finder jo på titlen og programteksten, du ved. Det er det første, du skriver, ikke? Men det er måske et navn med, altså, eller en titel, der alligevel henleder til, at man tænker, at det bliver ikke et show, uden at du kommer ind over politik på et eller andet tidspunkt. Nej, selvfølgelig. Det bliver jo det samme, aktualitet, ikke, som det har været i alle de andre. Fordi det er det, jeg synes, der er sjovt. Men hvad for noget af det ved jeg sgu ikke, og hvordan, det kan jeg ikke lige lure, hvad vi skal lave og sådan noget undervejs. Der skal også være et eller andet, der ikke er stand-up, som der plejer at være. Jeg ved bare ikke lige, hvad der skal være. Sidst lavede de der sådan fake news-agtige indslag, ikke? Fordi fake news var meget sådan op i tiden på det tidspunkt. Vi skal finde et eller andet sjovt at lave også på det tidspunkt. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Men det kan være, at jeg skulle snakke med Sundhedsstyrelsen og Deep State om, at folk bliver vaccineret, når de kommer måske. Ja. Lige skulle sådan chip i nakken, hvis det er. Ja. Ja. Bill Gates. Hvad er en halv en dæmon, der sidder sådan her på din skulder eller et eller andet? Hvad, bare sidde det skumme en på sådan en fjeder. Ja, og som bare overhovedet ikke overholder restriktioner, bare sådan, du får tæt på. Ja. Det er så sjovt, det er fordi man tænker, altså, jeg tænker jo lige nu, når vi skal snakke om det her corona, jada. Prøv at tænke på, hvis vi alle sammen er vaccineret i marts, eller dem, der skal blive det, bliver det. Og så får vi en fucking fed sommer, folk kan komme på Roskilde Festival, og så står vi over i september, og alle er bare sådan, Hvad for noget? Det er lige meget. Du ved ikke? Og så har du bare skrevet halv sjov om corona. Jeg tør ikke gå i gang endnu. Altså, der er et eller andet.
jeg bygger tit grundstenene til mine shows sådan i god tid, og altså for eksempel når jeg siger, at jeg vil lave et show, så har jeg jo noget materiale, for ellers ville det være totalt stress at skulle skrive et helt show fra bunden af, når du har sat det selv. Så jeg ved jo godt, at jeg godt ville kunne optræde med noget, som ikke er udgivet. Men derfor så, fra det punkt, man så sætter det selv, så går jeg så i gang med at arbejde på, hvad det så skal ende med at blive. Ikke? Og nogle gange så er der noget af det gamle, der overlever, og nogle gange så er der overhovedet ikke, så er det skrevet specifikt til det. Og så tør jeg aldrig gå i gang, før vi når tættere på, fordi mit er meget afhængig af, hvad der foregår, og hvis vores billede ændrer sig væsentligt, så mine ting kan jo blive outdated sådan her. Nogle gange, så sker der bare noget i nyhederne, så kan jeg bare se, nå, der røg de 10 minutter. Fedt. Ej, det må jo forfærdeligt, altså. Nogle gange er sygt stress, nogle gange så kommer det altså på nogle virkelig ubelejlige tidspunkter. Ja. Jeg har haft to gange sådan noget lige inden en optagelse, altså du, 3 dage inden en optagelse, så et eller andet. Du ved. Nå, ja. Så Lars Løkke ikke statsminister mere. Ah, man, altså, så skal du bare forhenværende statsminister, Lars. Ja, men det, man kan jo godt gøre noget, men der er bare en vis loft på, hvor meget du kan mose uaktuelle ting ind. Ikke? Det er derfor, Per og jeg, vi ikke laver aktuelle jokes. Det er så, vi aldrig behøver at smide noget ud. Ja. Så vi noget til døde, indtil vi hader den, og vi hader os selv. Ja. Det er mig, der ringer her. Hvad, shit, egentlig, nu kommer jeg til at tænke på, hvis dit tit, altså jeg ved godt, selvfølgelig har du masser af bits, som ikke er aktuelle ting, men hvis, men altså sådan, du har vel også mange politiske, altså sådan satire bits, er der, hvordan ændrer dit set sig, sådan firmasæt, det må vel have ændret sig meget, altså der, eller? Jamen, altså jeg har ikke et firmasæt mere, altså nej, okay. Som man havde engang. Eller som jeg havde engang i hvert fald, der var det meget normalt, da jeg startede, så havde du et firmasæt, og så havde du dit klubsæt, som hele tiden udviklede sig, og så når du tog ud og optrådte for et firma, så lavede du det, du vidste virkede flest mulige steder, ikke? Altså du havde opbygget over et stykke tid. Og det holdt jeg op med på et tidspunkt. Jeg besluttede mig bare for, at der var for stor diskrepans mellem det, jeg lavede på en klub, og det, jeg lavede på et firmajob. Det vil sige, hvis folk havde set mig på en klub, og havde hyret mig til et job, så var det jo noget helt andet, når jeg stod der. Yeah. Altså helt anden tone. Og så besluttede jeg mig for at lade være. Så jeg tager udgangspunkt i mit nuværende klubsæt, hver gang jeg tager ud og laver et firmajob, men det ændrer jo stadig ikke på, at jeg hiver stadig gamle ting ind, jo, hvis det passer ind, eller jeg kan have problemer på en eller anden måde, eller jeg kan mærke, okay, det publikum her, der skal være mere punchy, de skal alle sammen sidde sådan her, så hiver jeg jo gamle ting ind, som fungerer på den måde, hvis ikke mine nye ting gør det. Apropos det, at vi hører ind på grund af noget, folk kender ind for. Altså, jeg bliver hørt ind på grund af Versus, ikke? Som er 5 minutter, hvor jeg dyster mod en høj mand, fordi han er høj, og jeg er lav. og så tænker folk, han skal lave stand-up for os. Ja. Bare for at sige, shit, diskrepansen er ikke lige så stor hos dig, som hos mig. Folk sidder sådan lidt kigeligt. Folk kigger altid til højre for mig, på det, der ikke er der. Ham, der ikke er der. Ja. Det er jo bare vigtigt, at de to ting ligger relativt tæt på hinanden, ikke? Altså. Helt klart. Ja. Men Talbot starter også det første one-man-show med ligesom at sige, at han er glad for, at det ikke bare er gamle damer med bankoplader, der sidder i salen, for han har altså ikke nogen præmier med. Altså, det må også være en ærgerlig forventning, hvis folk tænker, at jeg får penge igen for billetten, hvis jeg vinder noget. Ja, men og der er jo bare et problem i, at folk ikke altid lige afkoder, og det er jo også svært nogle gange at afkode, ikke? Ja. Altså, hvad er det, du laver, hvis du kender nogen fra et TV-program? Hvad er det så, de kommer og laver, hvis du hyrer dem live? Nogle gange kan jeg kan godt forstå, at folk kan have svært ved at forestille sig, hvad der skal foregå så, ikke? Men jeg har da en idé om, at det er blevet i hvert fald lidt bedre over tid, i forhold til, at jo mere forståelse folk får generelt for, at stand-up findes, og hvad det egentlig er og sådan noget. Desto mere ved de også, at det er det, de får, når de ser nogen fra tv, og så køber et billet til et fysisk show. Ja, men helt sikkert, helt sikkert. Men Carsten Bang, han fortalte os om, at der var en gang, hvor han altid skulle redde sine shows med at lave The Wendelbo. Nå ja, selvfølgelig ja. Hvad var det for en? Åh, klassisk. Det var det Vindhætterne. Ja, Vindhætterne, tror jeg. Eller hvad hed det andet der? Vindhætterne eller... Ej, jeg kan ikke huske det, men det var sammen gammel med DR2. Ja, sammen med Vivl og... en eller anden mere. Nej, Vindhætterne var ikke... Nej, Vindhætterne... Det var på DR2, og det var ikke med Vivl, men det var med Omar og Mik. Okay.
Og i hvert fald noget med Carsten Bang og, og Thomas Wivel. Ja. For lang tid siden. Gå ind på YouTube og find The Wendelbo. Så kan I se, hvad jeg grinede af, da jeg gik i ungdomsklub. Ja. Det er bestemt en anbefaling. Vi begynder lige så småt og nærme os en afrunding. Jeg tænker, at hvis folk i chatten vil nå at stille nogle spørgsmål, så kan de nå at stille dem nu. Men til at starte med, synes jeg lige, vi skal huske at nævne Comedy Zoo i København også. Så vi snakker om det, og så kan vi tage de spørgsmål, der er blevet op i mellemtiden, når vi har rundet af. Mm. Fordi du er jo, det var også derfor, du var med så meget ind over Comedy Zoo Aarhus. Du er jo en af ejerne af Comedy Zoo. Nu er det et tidspunkt. Og I kører jo stadigvæk videre, trods corona. Ja, og det virker sgu som om, vi flyder. Altså, det er jo noget nervepirrende lort, må man sige. Men det ser ud som om, at vi kan lige nøjagtigt få det til at gå i nul med halv sal. Så kommer der så nogle støttekroner, sådan lidt drystende på meget bagkant fra Kulturministeriet, som er det vigtige detalje først. Grunden til, at det lige præcis kan få sig til at gå i nul med halv sal, det er fordi komikerne er gået meget ned i løn. Altså det er meget vigtigt. Hvis komikerne ikke gik ned til det, så kunne det ikke lade sig gøre. Altså personalet er gået ned i løn, og hvad hedder det, administrativt personale er gået ned i løn, men komikerne er gået 50% ned i løn. Altså det kan kun lade sig gøre, fordi komikerne er nogle fucking kæmpe James, der gider, selvom de ikke får en bøjet femmer for det. Så er der så den mulighed, vi har nu for at måske få nogle støttekroner på bagkant, som vi så kan give til det honorar, så det honorar begynder at minde om noget, som var det var før. Men det er stadigvæk sådan noget mærkeligt udregning, når Kulturministeriet, og måske kan vi gøre det til, kan dem fra september få om 14 dage. Altså du ved, så det er på meget bagkant hele tiden, ikke? Men man kan sige, at de penge, de hjælper selvfølgelig også med, at man holder likviditeten op i en virksomhed, og så flyder vi, og så det synes, vi sidder egentlig bare og venter på, at nu skal ting blive normalt, fordi vi har fået bygget et skib, der ikke er hul i det mindste. Ja. Det er sgu meget godt. Altså, altid betragtning, er det okay. Det må man sige. Ja. Og hvis jeg der ser med derude, hvis I vil støtte Comedy Zoo, altså gå ind og følg Comedy Zoo, der ligger et link i kommentarerne nu. Og køb en billet til et show. Og ellers har I stadigvæk Survival i gang? Man kan stadig købe gavekort. Gavekort er en pissegod. Ja. Og jeg kan se, der kommer også rimelig godt gang i julehandlen her på den. Så det er det samme. Så hvis man har lyst til at bakke op, så køb et gavekort og give det til en eller anden... Og det kan man finde på comedyzoo.dk/survival. Ja. Perfekt. Der er i mellemtiden kommet et spørgsmål til dig, Sjøt. Kommer der flere shows op i andre byer end demokrati, til demokrati? Og det svarer du godt nok lidt på før, men lad os lige tage den ind. Altså kommer formentlig, hvis alt går vel, nogle flere byer i foråret 22. Men lige nu har vi masser af datoer i København, Aarhus, Aalborg, Odense, så der bliver vi bare ved med at fylde op. Altså, fordi det er det, der er sikrest simpelthen på nuværende tid. Vi risikerer ikke at skulle flytte det, eller lave om på datoer, eller give folk penge tilbage, eller vi risikerer ikke, at det går i stykker, hvis det her det fortsætter. Det risikerer vi nogle af de andre steder måske, fordi vi ikke kender dem så godt, og vi kender ikke stederne så godt. Så vi venter med andre steder. Så det hele er lidt afhængigt af, hvordan det kommer til at køre med det corona her. Jeg ruller min turnéplan ud i takt med udrulningen af vaccinen. Smart. Det gør jeg også. Men hvor meget skal du rundt med dit, Chille? Jamen, jeg havde jo egentlig tænkt, at nu skulle jeg bare lige lave 2 shows, for lige at få det afsluttet. Så jeg satte det op i Aarhus, så satte jeg det op i København, så havde jeg glemt, at jeg manglede et show i Hvidovre, så har jeg sat det op i Kolding, og nu har jeg kunne hjælpe mig også lige lavet en aftale om at tage det til Bornholm. Så, perfekt, mand. Ja, det glæder jeg mig rigtig meget til. Hvor laver du det hen i Kolding? Toppers. Det er et fedt sted. Det glæder jeg mig rigtig meget. Jeg har ikke prøvet at være dernede endnu. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Men de har rigtig meget Brian Mørk show, har de ikke? Jeg tror bare, de har mange klubshows i det hele taget. Ja. Så kan man få noget at spise før showet jo. Jamen, og så er det bare ret godt klubagtigt rum. Ja, jeg glæder mig virkelig. Der var mange, der sidst, da jeg lavede min tur sidst, der brokkede sig over, at jeg ikke kom til det sydlige Danmark. Så nu tager jeg til Kolding. Det er ikke helt Sønderjylland, men det er Sydjylland. Ja, det lyder skide godt. Ja.
Og der er også en, der spørger om, om min holdning til ananas på pizza, fordi hun gerne vil høre mig broks mig igen. Det er hende der, Connie Ringgaard, under i... Carina Ingaard, eller hvad? Ja, ja. Og jeg, der vil jeg egentlig bare sige, at jeg kan rigtig godt lide ananas på pizza. Og jeg synes, ananas og pepperoni, det spiller bare. Det vil jeg gerne bakke op om. Pepperoni? Ja. Så ikke engang klassisk Hawaii? Nej, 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 ikke Hawaii, den er jeg ikke så vild med, men ananas og pepperoni på en pizza, det smager sindssygt godt. Ja. Meget underligt. Jeg synes, Per er lidt stillet op. Jeg lukker af nu. Vi ses. Generelt frugtig mad er fucking genialt. Ja, helt vildt. Ja. Ej, det kan jeg altså et eller andet. Ja. Eller sådan en indisk ristafel, og så med banan til noget stærkt mad, det er genialt. Ja, ja, ja. Sindssygt mad. Okay. Skal vi lige hurtigt nå at nævne også, man kan også lytte til Sjøtministeriet, fordi du sidder jo åbenbart ikke stille nogensinde. Nej. Nej, man skal løbe nogle kilometer, ikke? Ja, ja. Der var en nyhedstale om nogle anti-vaxxers. Ja, er vi ikke nødt til at snakke om det? Jeg har faktisk ikke helt besluttet mig endnu, men er det ikke det? Det tror altså, jeg. Altså, det virker som om, det er meget on demand i dit kommentarspor lige nu. Jamen, det er også mærkeligt, at jeg ikke kan snakke om det. Ja. Så det tror jeg lidt, vi er nødt til. Det er jo lidt også nogle gange ulempen. Det er jeg ikke 100%. Der er nogle gange, hvor om så havde jeg lyst til at snakke noget andet, så sker der noget i nyhederne, og så sker der sådan noget som det her, som er sådan rimelig direkte på mig. Ikke? Så føles det mærkeligt ikke at lave en tale om det. Fordi folk vil være sådan lidt, hvad, kan du ikke se, der er i huset eller hvad? Stemning, ikke? Så ja, så det bliver det nok. Det bliver nok, tror jeg. Det finder jeg i morgen. Var det ikke også noget med, at landet lukkede ned på din udgivelsesdag? Så da der kom lockdown og alt det der havde du bare en tilfældig, der blev udgivet. Det kan jeg sgu ikke huske. Var det det? Men det er altid noget bøvl med det der, hvornår noget er aktuelt, og hvornår det ikke er. Uh-uh. Det kan jeg ikke huske. Ja. Jeg husker ikke, at den var super irriterende. Jamen, det kan måske godt være, at det netop er sådan, fordi den er nået at komme op først. Ja, eller også var det omvendt, eller også var det, at jeg bare var nødt til at lave den om, men folk jo ikke opdagede, at jeg havde lavet noget andet. Det gør jeg jo nogle gange også. Så sad jeg lader lige om med det hele. Ja, ja. Jeg synes bare, at jeg kunne huske noget med det. Mathias skriver antivagtale nu. Men det er godt, at nu bliver langt frem. Hvis vi skal starte sådan rent. Jamen, jeg kan da godt hisse mig lidt op over det, kan jeg godt mærke. Så, Mere end jeg hisser mig op over Felix Schmidt. Ja, ja. Det er nok cirka samme niveau. Ja. Altså, hvis han viser sig at være antivaxxer, ikke? Ja. Så gør jeg nok. Det håber jeg, han er. Hvad skal han så være for at få Per med på vognen? Hvad jeg også skal hade ham, eller hvad? Ja. jeg er med i forvejen, bare rolig. Han altså, faktisk begynder at lave troldspejlet, så ligesom mand, så jeg ved ikke, hvorfor jeg har noget. Jeg synes bare, jeg ved ikke hvorfor. Den kom bare bag på mig med Stikkelmand. Det er stadig lort på en eller anden måde. Men tror du ikke også bare, at det ikke bare et tilfælde af nogen, som bare bliver tiltalt hver eneste fucking dag 200 gange, og så siger de bare, hej, og så er folk bare sådan, oh my god, hvor er de arrogante, bare fordi de ikke gider at snakke med alle. Jo. Jeg må indrømme, jeg tror, at der er folk, der har den oplevelse med mig, for eksempel. Altså. Ja. Og det er ikke fordi, at der er nogen, der taler til mig 200 gange, det er fordi, der er nogen, der taler til mig 2 gange. Ja. Jeg synes bare tit, det er virkelig akavet, ikke? Man prøver jo at være flink og venlig og sådan, og langt de fleste mennesker er jo pisse søde, så det er jo ikke deres skyld eller noget, men det er bare nogle gange weird, og nogle gange er det en weird situation, hvor man er sådan lidt, altså, nu er vi fanget den her kø i Netto sammen jo. Ja. Men jeg så også en gang, altså jeg mødte en gang Kasper C., på hvad var det, Store Lille Torv i Aarhus, og der kom der bare uafhængig af hinanden 2 fulde mænd hen og sagde, at han skulle drikke deres dåsebajer, og selvfølgelig vil han ikke drikke deres dåse øl. Men de er jo gået direkte hjem og har sagt, at han var kraftig med en arrogant skid. Ja, så vil han ikke engang have dåsebajer. Jeg vil ikke engang have resten af min dåsebajer. Det er vildt nok det der, altså jeg har set, der er nogen, der virkelig, sådan en som Klintorius, er vildt god, altså har jeg set nogle gange, han er pissegod til, lige meget hvor fulde folk er, altid efterlade dem, sådan, hvor de sådan, okay, fair nok, det kan jeg godt forstå, altså sådan,
det er virkelig en ting, man kan, altså, man kan blive god til åbenbart, det der med at sige, altså, fordi folk er jo pisse. Jamen, det er en disciplin, det er en særskilt ting, ja. Altså, Mikkel Høndel er pissegod til det også. Ja. Virkelig god tid, altså, han tager sig sindssygt god tid. Altså virkelig, virkelig, jeg kan godt forstå, at det er sådan en, folk bare elsker ham, ikke? Fordi han er så altså, sød og rar og venlig altid, ikke? Ja. Og jeg kan også sagtens se, hvor hvis du kigger på det udefra, så de af os, der værner en lille smule om tid, for eksempel, så kommer man til at virke som idiot nogle gange. Altså, det følger bare med. Du kan ikke undgå det, simpelthen. Fordi nogle gange så er du bare nødt til at afslutte en samtale lynhurtigt, hvis du er lige i gang i noget, eller skal noget andet. Eller... Ja. Så hvis du har været på tv, så skal du snakke med alle, og du må bare lære at leve med voldtægtstruslerne. Det er sådan en regel. Sådan er det. Sådan er det. Til gengæld, så er vi ikke en skid at lave nu. Per Mathias spørger, om du er ok. Generelt, Mathias, eller hvad tænker du på lige nu? Tjener ikke så mange penge, Mathias. Det må du gerne hjælpe med. Ej, jeg har det fint. Jeg har det fint, tak. Jeg ved ikke, om der er et eller andet. Jeg ved ikke, om jeg har gjort et eller andet, som han... Nej, det er din udsmåling, Per. Ja. Vi sidder bare alle sammen nervøse over, hvornår den gamle dame, du har brugt ind hos, for at bruge en computer. Ja. Det her videochat-hjemmerøveri hver gang. Ja, det vi må gerne se snart at blive færdige, så jeg kommer ud med mine ting, ikke? Ja. Bare roligt, vi har kun små minutter eller to nu. Det kunne også godt se ud som om, at vi er ved at være igennem de spørgsmål, der er i chatten lige nu. Fordi hvis vi får åbnet op for en helt ny, så kommer vi jo nemt til at sidde her hele aftenen. Ja. Så jeg vil bare sige en tusind tak, fordi at I tre gider at være med. Ja, tak. Man skal tage på Comedy Zoo alle steder i landet. Man skal tage ind og se Sort V, og man skal tage ind og se Demokrati. Man skal tage og se nogle sketches på Per Sodemanns Facebook, og lytte til noget Sjøtministeriet. Og man skal, og så, også, man skal også se Per Sodemann TV2 Østjyllands YouTube. Ja, og TV2 Østjylland. Ja. Det slår jeg godt, Per. Det er fucking sjovt. Det er virkelig sjovt. Det er Peter Peters Michael. Det er Dirty Jobs. Du er Peters Michael. Det er ja. Det er du arbejder for Deep State i Østjylland, ikke? Ja. Du betaler magthaverne, ikke, Per? Jo, jo. Ligesom alle andre, ikke? Og på sin skov. Det ligger faktisk øverst, det der TV Østjylland, hvis man går ind og kigger på Per Sodemanns Facebook-side lige nu. Mm. Så skynd dig derind og hop ind og følg Tjelle og Michael Schødt, nu I er i gang. Så tusind tak til jer tre for at have været med. Det var simpelthen så hyggeligt at snakke med jer. Nu vil jeg lukke ned for jer, og så vil jeg annoncere, hvem der kommer i næste uge. Tak. Hej. Hej. Og i næste uge, der er vi simpelthen klar med tre sjove gæster. Vi skal lige bekræfte den tredje. Så vi starter med at annoncere Pelle Lundberg og Geo. Så det skal eddermame nok også blive sjovt igen næste uge. Se med på onsdag den 9. fra kl. 19. Samme tid, samme sted, alt det der. Og følg med inde på Facebook. Vi lægger nogle links op i morgen, og vi annoncerer den tredje gæst i næste uge, så snart vi overhovedet kan. Hej hej.